Hej så. Der er nu sket det, at jeg har omsider fundet et rigtig fint sted, hvor jeg regner med at hænge min hængekøje. Den skal hænge mellem det træ og det træ. Der er lige lidt over 3 meter imellem, så det tror jeg, det bliver rigtig godt. Ja, det kan ikke være ret meget tættere på kysten. Så det er rigtig fint. Det er et lækkert lille sted her. Nu er jeg i gang med at etablere lejr. Og så vender jeg tilbage, når jeg har fået det på plads. Ja, det er faktisk lidt luksus på den her tur. For jeg har taget en lille køletaske med kolde drikkevarer. Og det viser sig, at den kunne skulle lige stå hernede i lastrummet sammen med alt det andet harpegud, jeg har med. Jeg har jo min paktønde her, hvor jeg har alt mit lejrgrej, altså kogegrej og spisegrej, gasflaske, en lille økse, en lille skovl, en lille sav, alt sådan noget hejs. Så har jeg mit anker og min vogn. Så rejser jeg jo lidt let den her gang, hvad angår fiskeudstyr, så jeg har bare lige sådan en kasse med lidt forskellige blink med. Så har jeg faktisk også en kasse mere, som ligger nede i lugen her. Og hernede i, der har jeg jo så min køletaske. Og jamen jeg har vand og sovepose og en pose med tøj, sko, en ekstra præsending, et ekstra alu underlag til hængekøjen, og herinde i bunden der har jeg en sæk med lægunderlag og selve hængekøjen. Hvad har vi mere? Der er en tarp til hængekøjen, hvis det skulle begynde at regne, så jeg ikke bliver våd. Skal se om jeg kan nå ind i bunden her. Øjeblik. Der var den. En af de her Rubens drybags, som jeg tester. Det er en 4 liters. Den passer lige til mit toiletgrej. Tøj, vand, alt hvad jeg skal bruge. Så der kan sgu være meget. Det er sådan en fætter her. Hej. Jeg har jo lavet noget, man kalder daisy chains til min hængekøje. En lille modifikation, som jeg har set på YouTube. Og jeg vil lige prøve at demonstrere, hvordan den virker. Så det er simpelthen den her rundt om træet. Kører den igennem en lykke. Så hænger den der. Så har jeg monteret en karabin. Den modsatte ende, eller sludrøvet, på min hængekøje, som jeg så klikker i her. Upti. Så gør jeg det tilsvarende i den anden ende. Som man kan se, så har jeg fået hængt hængekøjen op nu. Den her daisy chain, som egentlig bare er det stykke reb eller webbing, som de kalder det, som er med hængekøjen. Det har siddet her i, det er det samme som det her. Jeg har simpelthen skåret det over, og så har jeg bundet en knude, så jeg har lavet en lille kort lykke her. Og så resten har jeg så lavet den her daisy chain med, som jo egentlig bare er resten af materialet, som er lagt dobbelt. Og så er der bundet en række knuder på det, så man kan tilpasse det afhængig af afstanden mellem træerne og træets tykkelse. Så har jeg så sat en karabin imellem, for at det skulle være lidt nemt. Det er en byggemarkedskarabin, og på sigt så vil jeg gerne have en klatrekarabin, som er lidt lettere. Den her er forholdsvis tung. De her 2 ringe, det er, hvis jeg vil bruge et andet system, i stedet for daisy chainen,
så har jeg faktisk sådan noget nylon webbing, som jeg kan smide omkring træet i stedet for. Og så kan jeg så faktisk køre webbingen igennem de her 2 øjer. Først en gang hele vejen igennem, og det er lidt svært at gøre med en hånd. Og anden gang kun igennem den ene. Det er ikke nemt. Sådan. På den måde så kan man faktisk låse webbingen ved hjælp af de her 2 ringe. Det er et meget simpelt trick. Jeg har taget dem med i tilfælde af, at forholdet nu var, at jeg ikke kunne få de her daisy chains til at passe, så havde jeg den anden mulighed. Så det er derfor, de er der. Ellers så er det jo tilsvarende i den anden ende. Her kan man se den her daisy chain med knuderne, som er sådan 1,5 håndsbredde imellem cirka. Men nu skal jeg have sat myggenet og tarpen op. Så har jeg fået etableret lejr. Kajakken den er tømt for grej. Våddragten hænger lige og tørrer lidt i benene, og det samme gør mine støvler. Og heroppe, der hænger hængekøjen. Rimelig ugeneret, og alligevel så har jeg en pæn nice udsigt. Men lad os lige kigge lidt nærmere på det. Jeg har spændt tarpen op og lige hævet den lidt her i enden, så jeg har udsigten ud over vandet. Tarpen har jeg spændt ud med 2 snorlykker, der er bundet i sådan en pressik knude. Det er skide smart. Og ellers så er det bare at hive i snøvsen der, og så er hele molevitten fra hinanden i morgen. Der hænger min toilettaske. Det bliver verdensklasse at sove her i nat. Jeg har lige et stykke præsending med som underlag lige til at træde ud på. Og så har jeg min paktønde med lejrgrej i, og bag ved den lille køletaske. Jeg har også taget den her lille skamle med, som jeg tester for Rubens. Den vejer ingenting og fylder ingenting, når den er pakket sammen. Til gengæld er den heller ikke ret høj, så man sidder temmelig lavt. Men det er sgu fint sådan her under tarpen, og også bedre end at sidde på jorden. Så den er super. Jeg har min dunsovepose Kaukasus 300 fra Rubens med. Den er perfekt til den her årstid. Jeg var stadig i påsken, hvor den var lige kold nok, da vi var under frysepunktet. Men på den her tid af året, så er den super, super fin. Og den fylder ingenting, når den er pakket sammen. Så har jeg jo i det her dobbelt bund, der er i hængekøjen, der har jeg så et lægunderlag. Det er også en, jeg tester for Rubens. Og nedenunder den, der har jeg så sådan noget alu-bobleplast, som jeg har fået fra vores lagerfolk ude på arbejde. Det isolerer skide godt. Når man hænger i sådan en hængekøje, så er der jo en masse vind under en. Og man kan ret hurtigt blive nedkølet,
når man ligger og presser sin vægt mod soveposen, og så ødelægger du et eller andet sted isoleringen lidt, eller isoleringsevnen. Så derfor så er det vigtigt at have noget, der isolerer nedefra. Og der er mange, der bruger sådan en underquilt, som er en form for sovepose, man hænger op under hængekøjen. Sådan en har jeg ikke, så jeg klarer mig med liggeunderlag og så det her alu-bobleplast. Det virker skide godt. Nu tror jeg snart, jeg skal til at gå klar til at få lavet noget mad. Jeg synes nemlig, jeg er ved at være sulten. Så hej for nu. Så er aftensmaden sat over. Jeg har nudler, der koger hernede i. Og så lige om lidt, så skal jeg lige have sat en god gammel kending tikka masala på. Det er noget kylling tjavs. Så det bliver sgu godt. Jeg kan sidde og nyde sin aftensmad. Sådan lige her. Det er da for fedt. Hej så, eller godmorgen. Jeg har nu lige lavet morgenmad. Her inde under tarpen. Jeg bruger lige min lille paktønde her som køkkenbord i dagens anledning. Det drypper sgu lidt. Så derfor så er det jo godt, at jeg kan sidde herinde under. Og også nyde udsigten samtidig med. Det var en fin nat. Jeg har sovet godt i hængekøjen, når jeg har sovet. Jeg har vågnet en del gange. Det begyndte nemlig at blæse ret... det lød ret voldsomt. Det er ikke sikkert, det var det. Direkte fra syd, som er den vej ud her. Og jeg kunne så vælge at tage den der pind ned og sænke tarpen lidt, men det var sgu ikke så fristende at stå ud og gøre det. Så jeg prøvede bare lidt længere ned i soveposen, så gik det også fint. Derudover så var der jo en aktivitet af den anden verden i skoven bag mig. Jeg tror det var nogle ræve eller et eller andet deroppe og slås. Det lød i hvert fald temmelig dramatisk. Så det vågner man jo også lige af. Jeg har inde i min køje, der er lavet sådan en intern snor. Så jeg kan få det her væk. Som kører fra den ene ende og til den modsatte. Og der har jeg så lavet sådan nogle forskellige øjer. Jeg kan hænge mine briller i, og hvad fanden ellers måtte have med. Og nu kan se, der hænger en lampe her. Og så har jeg brugt sådan en, hvad fanden hedder sådan en stramme fidus. Hvis jeg lige kan få den her til at stille skarpt. Fra en gammel jakke. Sådan at jeg kan dels afmontere den rimelig nemt, men jeg kan også stramme den op, hvis jeg vil have den skal være lidt strammere eller lidt løsere. Så har jeg sådan nogle små selvlysende stykker snor. Dem har jeg bundet sammen til sådan nogle lange nogen, og så har jeg bundet dem i lynlåsene. Det kan godt være lidt besværligt at nå lynlåsen til myggenettet, når man ligger inde i køjen. Og så lige sådan en snor i hver eneste af dem, på indvendig side selvfølgelig. Så er det nemt lige at få lynet. Nu skal jeg have gjort min morgenmad færdig. Og så venter jeg lige på, at kaffen, der står nede i posen her, lige bliver brygget færdig. Så jeg kan begynde at få pakket tingene sammen. Det kan jeg jo gøre i tørvejr her under tarpen. Og så er det bare ud over vandet.